Hej, jeg er på vej ud til hesten og skal ud på en skøn ridetur. Og lige i dag, der blæser det rigtig meget, og jeg ved, at der er mange ryttere, der godt kan være sådan lidt bekymret indeni, og så den her blæs der, og kan den være årsag til, at hesten måske springer til side, bliver forskrækket osv. Men prøv lige at følge med her, fordi du har et redskab lige ved hånden. Så tag lige med her. Og så skal du lige lægge mærke til ubehaget, imens du siger den her sætning. Selvom der er risiko for, at jeg falder af i dag, så er jeg okay. Selvom der er risiko for, at jeg falder af i dag, så er jeg okay. Selvom der er risiko for, at jeg falder af i dag, så er jeg okay. Selvom der er risiko for, at jeg falder af i dag, så er jeg okay. Der er risiko for, at jeg falder af i dag. Der er risiko for, at jeg falder af i dag. Der er risiko for, at jeg falder af i dag. Der er risiko for, at jeg falder af i dag. Der er risiko for, at jeg falder af i dag. Der er risiko for, at jeg falder af i dag. Tap på kravbenspunkterne. Tag et dybt åndedrag. Der er risiko for, at jeg falder af i dag. Tap under armene. Der er risiko for, at jeg falder af i dag. Tap på ribbenskanten. Der er risiko for, at jeg falder af i dag. Der er risiko for, at jeg falder af i dag. Der er risiko for, at jeg falder af i dag. Der er risiko for, at jeg falder af i dag. Der er risiko for, at jeg falder af i dag. Der er risiko for, at jeg falder af i dag. Læg hånden på de solar plexus og tap med den anden hånd her imellem lillefingeren og ringfingeren. Slap af i øjnene. Luk øjnene. Åbne øjnene. Kig skråt ned til den ene side. Kig lige ud. Kig skråt ned til den anden side. Gør øjnene 2 gange rundt. Helt ud i krogene i den ene retning. Der er risiko for, at jeg falder af i dag. Drej øjnene rundt den modsatte retning. Helt ud i krogene. Og sig. Der er risiko for, at jeg falder af i dag. Slap af i øjnene. Nogle tilfældige toner. Tæl til 5. 1, 2, 3, 4, 5. Nogle tilfældige toner. Og så slap af i armene, i hænderne. Og så prøv lige at mærke, hvordan du har det i forhold til sætningen. Der er risiko for, at jeg falder af i dag. Jeg kan i hvert fald mærke, at jeg er meget mere afslappet. Det er en metode, du har lige ved hånden, hvor du kan få følelsesforløsning på det her ubehag, du kunne have i forhold til at komme ud og ride. Kan du have en rigtig god dag. Hej hej.